Når Danmark skal hænge sammen, og vi alle skal kunne komme nemt og sikkert frem, så er der brug for de skarpeste hjerner til at planlægge, anlægge og drive vores vejnet. Når fremtidens infrastruktur skal udvikles fra planer til realiteter, og når vækst og bæredygtighed skal gå hånd i hånd, er det i Vejdirektoratet, at vi trækker stregerne og omdanner visionerne til virkelighed. Når rejsen skal glide uden dækstøj, uden vandpytter og nedslidte veje, så er det vores medarbejdere, som sammen sikrer, at løsningerne er rigtige. For vi ved om nogen, at asfalt ikke bare er asfalt. Når sikkerheden skal være i højsædet, så der bliver plads til både firehjulede trafikanter og de bløde af slagsen, så har alle faglighederne hos os været i spil for at skabe intelligente og sikre løsninger. Når entreprenører, rådgivere, myndigheder og partnere skal arbejde mod et fælles mål, er det os i Vejdirektoratet, der sidder for bordenden og sikrer mobiliteten på statens vejnet. Når du er ude efter et job, hvor du får lov til at gøre en forskel og sætte dit aftryk, så er Vejdirektoratet stedet, hvor du sammen med kompetente kolleger kan være med til at skabe morgendagens infrastruktur.